Ørskov. Så er der en nyhed for Ørskov-gruppen. Kom med ind i Ørskov, hvor vi har fået et nyt træ. Gro og Ko er blevet en integreret del af Ørskov-gruppen. Nu er vi et komplet 360-graders fuldservicebyrå. Og vi har sendt en stikling til Aarhus. I Ørskoven finder du ro. For vi løser dine opgaver og udfordringer med 15, nej, nu med 20 træer. Altså 20 forskellige kompetencer. Men vi er ikke bare funktioner og kompetencer. Vi er mennesker, der skaber værdi med og for vores kunder. Gode idéer slår rødder og vokser. Kom med ind i Ørskoven.